Mine damer og herrer, så er vi kommet til Skotland, og i dag så er jeg i Skånes, lige uden for byen Perth. Og det her, det er jo et fantastisk historisk sted. Det er her, hvor de skotske konger frem til James den 5. de er blevet kronet. Det er her, man har haft Stones of Scone, og det er den sten, som Edvard den første, han stjal herfra i 1296, og indsatte simpelthen i stolen i deres tronstol på Westminster i London. Og de beholdt den faktisk indtil 1996. Så 4 år efter, at dronning Victoria hun blev kronet, og 2 år efter, hun blev gift med prins Albert, så sendte hun simpelthen bud om, at nu skulle hun på besøg. Hun skulle rundt i Skotland, og hun skulle blandt andet op til slottet her. De fik 2 års varsel, og der havde de så 2 år til at bygge slottet om, så det var så anstændigt ud, til at få lavet nyt porcelæn, lavet krystalglas, lavet hele servicen og alt, hvad der skal til, for at dronningen og prinsen kunne føle sig tilpas, når de var her. Og Gud bevare dem, hvis det ikke så ordentligt ud, når dronningen kom. Men det gjorde det. Hun var tilfreds, og hun sov her en enkelt nat. Og det benyttede man jo så, forskellige organisationer omkring benyttede sig blandt andet af muligheden til at få lidt goodwill fra dronningen. Og det var blandt andet den lokale curlingforening, Caledonian Curlingforening. De fik dronningen og prinsen til at spille curling ind på et af de bonede gulve inde i slottet. De kom jo i september 1842, der var ikke noget is nogen steder, så man smurte et af gulvene inde i slottet godt til. Og så kunne dronning Victoria og prins Albert spille curling derinde. Og det var de meget begejstrede for, så de besluttede for, at de ville godt stå som sponsor for Caledonian Curling Club, så de kunne derefter kalde sig for kongelige Caledonian Curling Club, og det er derefter, at curling begynder at blive populært i omkring i verden.